Forestil dig et bedre Aarhus. Forestil dig en byrådspolitiker, der er vokset op i Aarhus, lever sit liv i Aarhus og hele tiden er optaget af, hvordan vi gør Aarhus til en bedre by at leve og bo i. Sådan en politiker er jeg. Jeg hedder Henrik Vestergaard, er 43 år gammel, gift med Anne, som jeg har 2 børn i skolealderen med. Min livsindstilling er liberal, for folk skal selv have lov at vælge. Men vi har et ansvar for hinanden som samfund, og når hverdagen ikke er helt så nem. Jeg genopstiller til byrådet i Aarhus med fokus på 5 mærkesager. International infrastruktur, grønne oaser tæt på, hvor du bor, en folkeskole, også for almindelige børn, en æreslund i Aarhus for vores udsendte, og sundhedsforsikring til kommunalt ansatte. Sådan vil jeg gøre Aarhus bedre. Et bedre Aarhus. henrikvestergaard.dk